Tag den ene, hvor er den andre? Ja, det ved jeg ikke. Han var nede ved ham. Sådan er, nu går vi det hvide hus eller noget så. Eller i vandet. Måske har han gået tættere på at gemme sig. Jeg ser ham. Oh, tak. Nice. Det var fandme godt. Jeg har kun 2 køller tilbage.